Det er vi spileksperter, det kan jeg sige. I må gerne hætte. I må gerne hætte på anden side eller bjørn. Skal vi have en bjørn også? Skal vi sige, at vi bare tager en runde? Hvad siger du, chef? Pixels TV. Ja, præcis. Skal I have nogle præmier? Fordi I gør det så godt derude, publikum. Der var der flere. Det er rigtigt, jeg kan starte lidt foran, det er næsten synd på jer. Det gør Toge. Toge han er en af værnerne på Pixel TV. Husk Pixel TV starter tirsdag kl. 12 på pixel.tv. Er der snart en, der har gennemført en runde? Men... I må gerne hæppe stadigvæk, altså. Det er som om I tror på dem. I skal bære dem igennem. I må gerne blive ved, jo. Det er derfor, jeg gør det her. Der er en rigtig fan dernede. Skal vi have bølge, mor? Er du klar? Bølge! 1, 2, 3, bølge! Så fucker I andre. Se hvor mange mennesker der står her, det er sjovt. Haha. Hvem klarer runden? Det er lidt ligesom Gran Turismo, hvor man kører 24 timer i træk. Det er jo et kort løb, synes I?